Hej så. Jeg vil gerne løse opgave 2, hvor jeg skal redegøre for definitionen på en ligning, og hvilke regneregler man kan bruge for at løse ligninger. Og derfor så skal jeg løse den her ligning. Og en ligning, det er egentlig bare et matematisk udtryk, der indeholder et lighedstegn og en eller flere ubekendte, oftest kaldet x, men det kan i princippet også være hvilket som helst andet bogstav. Og når man løser en ligning, så handler det om at finde en værdi af den her ubekendte, så der står det samme på begge sider af lighedstegnet. Og der er nogle forskellige regneregler, som der spiller ind, når vi løser ligninger. For det første så er der regnereglernes hierarki, som handler om, at vi først skal løse parentes, så kommer potens og rod, så kommer gange og division, og så kommer til slut plus og minus. Hvis vi ikke følger den rækkefølge, så vil vores ligninger ikke gå op. Og så skal vi så plusse eller minuse eller gange og dividere på hele tiden på begge sider af lighedstegnet, fordi at ligningen vil heller ikke gå op, hvis vi kun gør det på den ene side. Det er hele tiden vigtigt, at hvis vi minuser på den højre side af lighedstegnet, så skal vi også plus på den venstre side af lighedstegnet. Det er sådan set bare det, som ligningen handler om. Og jeg vil gerne prøve at løse den her. Her har vi nemlig en lille sød ligning, og jeg vil gerne starte med at ophæve parentesen, som regnereglernes hierarki foreskriver. Sådan så den altså kommer til at hedde 0 er lige med minus 5 fjerdedel x, fordi at jeg har ganget minus 5 fjerdedel ind i x, derfor kommer til at stå x her, plus 30 20. For det første så står der plus her, fordi at der står minus inde i parentesen, og der står minus udenfor. Og når minus ganges med minus, så bliver det plus. Og for det andet, så er det lidt irriterende at arbejde med en brøk, som der ser sådan ud. Så det vil give bedre mening at forkorte den. Og jeg kan forkorte den her til 6 fjerdedel. Så den kommer til at se sådan her ud. Så langt så godt. Nu vil jeg gerne have rykket min minus 5 fjerdedel x over på den her side af lighedstegnet. Og derfor så ændrer den fortegn, så den ikke længere er minus, men plus. Det ser sådan her ud. Fjerdedel er lige med 6 fjerdedel. Mangler lige at putte et x på her. Jeg kan også bare lave den her brøk om til et decimaltal, hvilket i det her tilfælde er 1,5, hvilket jeg synes er nemmere at arbejde med her i slutfasen, så at sige. Så nu er der egentlig bare tilbage og dividere med 5 fjerdedel på begge sider, og derved så kan vi finde ud af, hvad 1x er. Og det vil jeg gøre nu. 5 fjerdedel x divideret med, det plejer den ikke at ville, så vi leger bare, vi dividerer med 5 fjerdedel her, og så 1,5 divideret med 5 fjerdedel. Og vi kan også gøre det, at det vil jeg faktisk hellere gøre, at vi tager 5 fjerdedel og laver om til decimaltal, når vi har et decimaltal på den her side. Vi kan også godt gøre det andet, men det her det er nemmere. Og 5 fjerdedel decimaltal, det er 1,25. Og det skal vi så dividere med 1,5. Og derved så får vi vores x, som er lige med 1,2. Sådan her løser man en ligning, og nu står det samme på begge sider af lighedstegnet. Det var alt.